Jeg hjalp min gode ven J-Block, som I har set i nogle af mine sketches, med at lave hans Twiner to Laugh Challenge, som I kan se et klip af her. Fuck. I kan tjekke hele videoen ned nede i beskrivelsen, og I kan også smide ham et sub. Det fortjener han virkelig. Alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen. I dag der har vi Jack Style i studiet, som er kendt på at rant over, hvor lort dansk YouTube er blevet. Prøv lige at fortælle os, hvad der pisser dig mest af. Kendte YouTubers i teksten og i thumbnail og i titlen. Jeg kan udmærket se, hvad du mener. Det er noget, vi virkelig bliver nødt til at bekæmpe. Jack Style, du må ikke blive så sur på mig! Jeg har brug for det ad revenue! En skilling til en fattig sjæl! Er du ikke ham, Lord The Christian, der var et kæmpe sellout om at stikke halen mellem benene fra YouTube? Nej. Flot overskæg, Christian! Hey, drenge, se! Det er Lord The Christian med et falsk overskæg! Jeg er vendt tilbage, fordi Jack har lovet at være sød nu. Den her gang vil vi gerne høre din mening om at være stor på YouTube. Du skal ikke nødvendigvis være stor på YouTube, bare fordi du laver noget godt content. Vent lige et øjeblik. Du behøver ikke nødvendigvis at være stor på YouTube, bare fordi du laver godt content. Skal man så bare lave lorte content som dig, var? Skal jeg tilbage til Windows Movie Maker, eller hvad? Jeg skal bruge det ad revenue! Jeg vil også have en gård som dig, der er 70.000 kvadratmeter, så jeg har et nyt træ at pisse på hver dag. Okay. Lad os snakke om noget positivt, så jeg kan glemme, hvor irriterende du var i starten. Kom så for helvede positivitet! Lad os kigge på den gang Jax han havde et godt tilbud til os. Mulighed for at få 50% på et Razer-produkt. Jeg har 6 timer for, at jeg optager den her video nu. Det sjove ved den video, det er, at han siger, at vi har 6 timer til at klikke ned på linket der i beskrivelsen, men det er først den 18. at det udløber. Og kigger man på uploadsdatoen, så er den uploadet den 13. Hvordan fuck kan det give mening? Okay, rolig. Hvor satan positivitet, Christian. Jax for helvede. Jax, du har pisset mig mere end de firmaer, der leverer vores produkter for os. For eksempel UPS. Ja, UPS. Jeg kan huske en gang, da der var en kunde, der blev sur på en af mine kollegaer, dengang jeg arbejdede ved HTC. Kunden bedte om vores adresse, så han kunne komme ud og flække ham der kollegaen der. Og hvad gør idioten af min kollega så? Han giver ham adressen. Så kunden han møder op, og det ender i et blodbad udenfor. Men det var sgu bare en standard dag ved HTC. Jeg kan ikke fortælle jer, hvor mange keyboards jeg har set flyve igennem kontoret. Jeg blev skammet ikke igen. Vi fik engang tilsendt 2 billeder af en telefon, der havde en skade. Jeg ved ikke helt, hvorfor de sendte 2 identiske billeder, men det viste sig at være dumt i hvert fald. Man kunne i hvert fald se, at de havde photoshoppet billedet, fordi man kunne se, at skaden den flyttede sig fra det ene billede til det næste. Det er fandme godt klaret til nu. Det er fandme en lækker følelse af rant, Jax. Jeg kan fandme godt forstå, at du kan lide at rant, man. Og kom ud med de der fucking akrosoner der. Jeg synes, vi bonder virkelig nu, bro. Hvad er du ellers ved ud at lave den her uge? Jeg er ude at køre bil. Men du er 15. Var du så ude at køre en radiobil eller sådan noget? Men så kan du jo køre til Guldtube med din radiobil. Jamen, hvis man er skægget, når vi er med. Så kan vi også tage et selfie med din nye telefon. Jeg kan huske, at den nye iPhone 5 kom ud. Der gav man en flok amerikanere en iPhone 4S og sagde, at det var den nye iPhone 5. Og de troede på det. Nå, den har fået nyt design. Jamen, jeg kan også godt se, at den har fået sådan nogle nye kanter og sådan noget. Jeg vil til at slå dig nu, bro. Skal du noget spændende senere? Vi er på vej ind til min farmor, hvor vi skal have noget mamse. Det der med at skulle spise med sin farmor, det er ikke lige noget, jeg ser frem til. Specielt ikke, når man har out ens lorte madlavningsskills fra hende af. Plus at hendes smagsløg ikke virker længere. Kan du ikke lige smage på det her, fanger? I sådan en situation, der har man bare ikke lyst til at knuse hendes farmors hjerte. Nej. Nej. Hold nu kæft, hvor er det lækker. Det var alt for denne gang, drenge og Per. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. I kan vise det ved at smide videoen et like, og I kan også dele det med en ven, så de også kan få et godt grin, og så kan I så og så kan I også abonnere for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen næste onsdag kl. 4. Jeg burde virkelig snart gøre ren ind i den her lejlighed.